Hej og velkommen til den her video. Jeg sidder lige her og er i gang med at redigere en dokumentar faktisk om mig selv. Og der går noget tid før den kommer ud, fordi at der skal laves noget, jeg skal indtale en masse. Men det er noget, jeg sidder og arbejder lidt på. Men jeg tænkte egentlig, at jeg ville lave en video her imens, fordi jeg så noget, hvor der var nogen, der spiste en masse sur slik og forskellige slik. Og så tænkte jeg, det har jeg sgu da egentlig også lyst til. Så jeg har været faktisk i tre forskellige butikker. Det var i forbindelse med, at vi var ude at handle stadig i tre butikker, hvor jeg fandt slik i alle tre butikker. Det gør sådan her. Det første, jeg har fundet, det er bubblegum cotton. Ja, you know. Det er så simpelthen candy floss. Så det tænker jeg lige at prøve. Det ser simpelthen sådan her ud. Det ser lidt mærkeligt ud. Det smager faktisk godt. Det bliver bare til tyggegummi, og det er sødt og lækkert. Så jeg tænker, at jeg vil give den her 6 ud af 10. Fordi vi skal også lige have noget at bygge os op med. Aletti skumbananer med karamel. Saltkaramel. Det er sådan lidt en mærkelig smag. De er lidt hårde. Det er ikke lige mig. Jeg tror 3 ud af 10. Så har vi sådan en pulverdims her, der hedder Astro Kids. Skål. Er det surt? Mm. Nå ja, Nicoline hun er her også, men hun vil ikke lige være på kameraet i dag. Det er også helt okay. Altså, vi er meget gode til det der med, at når hun ikke lige har lyst til at blive filmet, så er sådan lidt, det skal du. Så. Men lige i dag, der har jeg ladt hende bestemme. Det er surt og sødt på en gang. Ja, det giver den 7 ud af 10. Så har vi den her squeeze candy med jordbær. Jeg hader det ikke, men noget af det er sådan, det er det bare ubehageligt. 4 og 10. Okay, nu har det været meget sådan sur og sådan noget sukker noget, men nu skal vi altså prøve den her. Og jeg ved ikke, om det er nok noget, mange kender, tænker jeg. Sport Lunch fra Coletta, men det hedder. Og det er sådan en lille chokoladebarnart. Men jeg har ikke brugt den før. Men lad os prøve det. Altså, det smager KitKat, men det har ikke helt den der KitKat-energi, hvis man kan sige det. Så derfor synes jeg faktisk, at jeg vil give den en 8 ud af 10 for smagen. Udelukkende. Ja. Den er sour spray. Den plejer at være ret svær at åbne. Skat. Do not do this at home. Der var ikke noget overraskelsesmoment eller noget som helst i det, men altså, hvor fint. 6 ud af 10. Den næste, det er noget eller det samme. Det er en sour dipper, og det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Så ser den sådan her ud, med sådan noget sur noget ned i den. Så er vi simpelthen sådan en hel ring her. Så har vi simpelthen fået alt det der drys der på. Shit, det er sour. Okay. Den er overhovedet ikke sur. Hvad siger dommeren herovre? At den ikke er sur, at den er skuffet. Jeg synes, den er rigtig, rigtig sur. Men så er det godt, det er min mening, der tæller her i den her video. Og, jeg giver den en etter. Nicoline giver den en etter, men det er jo mig. Anyway, jeg synes, det er nok, jeg ved ikke, om det er det sureste, jeg har smagt i dag, men den var sur på en rigtig behagelig måde. Det kan man ikke sige. Den var sur på en anden måde, end de andre var i hvert fald. Og derfor så vil jeg faktisk godt have lov at give den en 8. Tag den. Og den sidste ting, jeg skal smage, det er dumle saltet karamel. Den er god.
Nu er det Eddie, der blogger. Hvad synes du om den, Eddie? Det skarpe dommerpanel har talt nu, og den var sgu god. Så jeg tænker faktisk, at jeg giver den en 10'er. Jeg ved ikke, om den er ny ude i butikkerne, eller hvad den er. Jeg har i hvert fald ikke smagt den før, og jeg var rigtig imponeret. Så ja, 10 ud af 10. Og det var altså sådan, at sådan her video, den kunne afslutte en lille taste. Jeg har lavet videoer lignende før, som I kan se her og her. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du ser med, og ja, håber du ser med i min næste video.